Sidst jeg var her, der var jeg til pressemøde på Live for Bremen, og dengang nåede jeg desværre ikke at snakke med Lasse Rimmer. Derfor er jeg nu vendt tilbage for både at snakke med en af forfatterne, der hedder Martin, og så selveste det orale vidunder, Lasse selv. Jeg prøver at fortælle lidt om, hvordan det ligesom, processen er, fra at I får en idé til at publikum ser det på scenen om fredagen. Jamen det er jo meget, det er jo meget aktuelt nu, eller det er meget aktuelt baseret, så det er noget, vi møder ind mandag morgen, og så siger vi, hvad der er sket. Vi havde rigtig nemt i starten, synes jeg selv, der skete rigtig meget, der kommer varme og rulle, men nogle gange så står der så sløjt til, og så nogle ting, der er aktuelt. Det begynder at ligne noget efterhånden. Man skal huske på, at sammenlignet med programmet som amerikanske forbillede, Saturday Night Live, der er kørt i 35 år, så har vi lavet indtil videre fire programmer, og lavet det femte i morgen, mens de har lavet måske, det ved jeg ikke, 570 eller sådan noget indtil videre, med mange ja. Forskellige skuespillere. Vi har ikke nogen reklamepauser, gudskelov, tak for det til TV2, til at lave op på kulisserne. Vi har kun to scener i modsætning til deres fire. Vi har fire skuespillere og en gæstevært i modsætning til 12-14 skuespillere, og meget efterhånden er der, og Saturday Night Live. Vi har ikke nogen statister på scenen, der er altså en lang række logistiske problemer, vi skal klare. Vi har i øvrigt også et pænt budget for et dansk program, men sammenlignet med det amerikanske forbillede også et begrænset budget, og vi er færre forfattere på det. Der er en lang række omstændigheder, som gør, at vi er nødt til at gennemskue, hvor langt kan man nå med de brikker, vi har flyttet rundt på brættet. Og det synes jeg, vi er ved at blive rigtig gode til. Det er jo klart, at det er jo et forskelligt format, det her. Der er faktisk ikke særlig mange, der har prøvet at lave det. Heller ikke af de gavede drenge, vi har til at kaste på os. Det her med, det er så aktuelt, og det er så og det er live og sådan nogle ting, det er jo, så selvfølgelig sker der justeringer. Det har været en speciel opstart, vi har altså justeret hen ad vejen. I starten var det ikke min, måske også meget aktuelt. Det blev anmeldt i Politiken af Bettina Hellberg forleden, en af Svend Aukens tilsnok mange enker. Ja, det kan man ikke sige. Skal man ikke være gift, hvis nogen går bort? Bettina Hellberg er i hvert fald journalist, det er det, der er afgørende. Og TV-anmelder, og hun hæftede sig blandt andet ved, at hun synes, at Anders var masser af stunt. Den skiftede for eksempel var elegant og ikke overstregen, men særtilsyneligheden er både perfid, altså det, der kaldes troløs eller illoyal. Det kan altså typisk have noget at gøre med, at folk har en forventning om, at de vil stole på en, og så vender man tingene om, hvilket vil ville være lidt, hvad man kunne karakterisere en handling, hvor man besøger et andet program på en konkurrerende kanal, der holder en skib op. Det kunne man godt kalde perfidt i hvert fald, det ved jeg ikke, men det synes hun ikke. Hun stod enormt elegant og gav Anders Lund Madsen 6 stjerner for at være et generøst menneske, men hæftede sig samtidig ved, at jeg hele tiden til synligheden beskæftigede mig i vores program med ting, der var under bæltestedet, som sagt, perfidt og ubehageligt. Og hæftede sig blandt andet ved, at Bassing var blevet hånet til synligheden for at være jomfru som 17-årig, hvilket hun slet ikke forstod. Vi driller ikke Bassing for at være jomfru. Det tror jeg sådan set ikke, han er. Driller Bassing med, at han ville have hele Danmark til at tage ham alvorligt, da han mente, at det var at gå over stregen og spørge en 17-årig næsten mand, om han synes, den kvinde, han danser med i meget lidt påklædt tilstand, er attraktiv eller ej. Og han hævdede, at han som 17-årig overhovedet ikke var interesseret i den slags. Og det at påstå det og trække en form for, det ved jeg ikke, måske arabisk eller muslimsk inspireret bornerthed ned over dansk frisind og hævde, at folk bør vide, at det er upassende, at en 17-årig dreng, mand, skal spørge, om han er interesseret i piger, synes jeg lidt er på linje med, for eksempel, når en 33-årig far overfalder en 46-årig skolelærer for at ville give hans 10-årige datter hånden, fordi det er til synligheden også upassende. Det er det, vi gør grin med. Nu har der været lidt ballade med Maria Sandberg og Hovano, så det vil jeg gemme på, der bliver nævnt både hos Lasse og måske det også kommer i nogle sidste. Den er lidt svær at lade for forbi. Hvordan de begivenheder, eller de ting, som vi har lagt mærke til, har været store historier i pressen i løbet af denne uge, er blandt andet, at Brian Sandberg blev beskudt på Stiksen Sushi i Hellerup. Det er jo nye tider på Hellos Angels, når det lige pludselig skal være sushi-restauranter og jukesbarer og sådan noget, der skal skyde på. Den påstand, at dronning Margrethe muligvis applicerer næste år, det mener en tidligere ugebladsjournalist, John Lindskog i hvert fald, og mener er så tydeligt. Det er blandt de ting, jeg tænker.